Det var et højdepunkt i menneskehedens historie, da amerikanerne landede på månen i 1969. En begivenhed, der gjorde et uudsletteligt indtryk på alle os, der som børn eller voksne så med på de sort-hvide tv-skærme. Så når nogen kommer og påstår, at vi blev snydt og bedraget, at månelandingen aldrig fandt sted, ja, så skuer man den skeptiske bisse på og tænker, visse vasse vås, vi så det jo selv. Men der er alligevel noget betagende over historien og over de personer, der argumenterer for, at mennesket aldrig har været i nærheden af månen. Var det en verdenshistorisk bedrift eller verdenshistorisk bedrag? Vores reporter Ole Vestergaard har mødt en af dem, der er overbevist om, at det hele er fup og fidus i en større sags tjeneste. 10, 9, ignition sequence start. 6. Det er simpelthen løgn. 2, 1. Folk skal vide sandheden. Det er noget af et mål, Henrik Mehlvang har sat sig selv. At overbevise os om, at det, vi holdt os vågne for en halv julinat i 1969, aldrig har fundet sted. Dengang Armstrong sagde de berømte ord, der fik hårene til at rejse sig på armene af os. It's one small step for man. One giant leap for mankind. Springet var måske ikke så stort endda, mener Mehlvang. Hvis du tjekker det af, så kan du se, at de ting, der bliver sagt, de passer simpelthen ikke med nogle af de andre officielle afskrifter. Sådan noget. Så det er let nok at gennemhulle det, ikke også? Og Henrik Mehlvang mener at kunne gennemhulle det hele. Han er amatørforsker, har læst alt om Apollo-projektet og meget om matematik, filosofi, religion og fysik, blandt andet. Der kan komme de mest utrolige ting ud af munden på ham. S er lige M gange V gange R. Og så er jo skarver og kurvebøjning, altså du sænker din radius. Jo større bliver din tangentiale hastighed. Det vil sige, at der skal en masse opbremsning. Så lad os tage fat ved begyndelsen. Raketten ville aldrig have haft en chance for at nå helt til månen. Den skulle ifølge Mehlvang og Werner von Braun, den legendariske tyske raketforsker, have vejet 770.000 tons. I virkeligheden vejede den kun 2.900 tons. Hvis du skal have en masse brændstof med, så du kommer hele vejen til månen, så bliver raketten så tung, så den ikke kan løfte sig selv. Og hvis den endelig skulle komme op i vakuum, det lufttomme rum, ville den ikke kunne komme fremad ved hjælp af de gaseksplosioner, som angiveligt bragte den længere op. Problemet er, når der er vakuum, at der er der så stort et undertryk, et sug, som simpelthen, hvis du prøver at opbygge tryk ind i dit gaskammer, så vil det hele tiden blive fjernet, fordi den suger trykket ud. Der vil aldrig simpelthen opstå et tryk derinde. Der er ikke noget tryk, og når der ikke er nogen trykvektorer på den forreste kant, så rykker gasraketten ikke. Mehlvang kan fortsætte listen over umuligheder, vi nævner i flæng. Månelandingsfartøjet ville slet ikke kunne lande. Det vil sige, at der skal en masse opbremsning til, for at kunne gå ind i det der kredsløb. Og det er et problem, det har man heller ikke nok til. Og man ville heller ikke kunne komme derfra igen. For det første skulle du også have en masse energi med, for at kunne få den til at forlade månen. Og det har man også snydt med, på grund af de energiberegninger. Så det lader man bare som om, at det har man med. Men hvis man regner med hjem fra Cape Canaveral, fordi der står jo ikke benzin op på månen, du kan tanke på, så det skulle også have haft med hjem fra. Så det er som også snydt med. Det begynder efterhånden at svimle for en, der er fast i troen på, at vi har været der. Men det er ikke slut, for det var også plat umuligt at lande på jorden efter endt mission. Der kom 11 km i sekund, og det ville de have også til at tro på, at det skulle komme igennem atmosfæren uden at brænde op. Det er simpelthen løgn. Henrik Mehlvang er ikke alene. Der er mange andre, der mener som han. Folk, der er overbevist om, at der ligger en konspiration, en sammensværgelse bag. Som i dette amerikanske tv-program. It's possible that NASA could have covered it up just in order to cut corners and to be the first to allegedly go to the moon. I programmet optræder teknikere, tidligere NASA-folk, fysikere og andre videnskabsfolk. Fælles for deres overbevisning er blandt andet fotos og tv-optagelser fra det, de fleste af os mener er månen. Det drejer sig om helt konkrete ting. Landingen for eksempel. Der er ikke noget udstødningskrater under månelandingsfartøjet. The fact that there's no blast crater under the LEM is one of the most conclusive pieces of evidence that I find supporting the hoax. Konspirationsteoretikerne mener, at månelandingen foregik i nogle studier godt gemt af vejen i et hemmeligt område i Nevadas ørken, kaldet Area 51. Stars and Stripes blev plantet i månens støvede overflade, men det står og blafrer. The fact that the flag flaps on the moon where there's no atmosphere means that there must have been a little blast of wind out in Area 51 where they shot this. Der er også noget galt med skyggerne.
The shadows cast by the rocks in the foreground should have been east-west, like the Lem shadow. Og hvad med starten fra månen, der ikke skulle kunne lade sig gøre? In the footage of the ascent stage going up, what you don't see is an exhaust plume coming out of the rocket engine nozzle. What a ride, what a ride. We see the ascent stage suddenly pop up without any exhaust plume whatsoever, as though it were jerked up by a cable. Hvis der er så støvet på månens overflade, hvorfor er der så rent som efter en hvid tornado? If they had truly landed on the moon, this dust would have then descended on the lunar lander, on the foot pads, and we find not a trace of dust on the foot pads. Vi kunne blive ved, og det gør det amerikanske program også. Vi derimod tog ind på planetariet i København i et forsøg på at få barnetroen tilbage. Ja, vi har et glimrende billede af Apollo 17, der står nede på månens overflade. Og lige ved siden af månelanderen, der har vi den lille rover, som de har bevæget sig rundt på. Har vi været på månen? Ja, det er jeg helt sikker på, vi har. Men hvad med konspirationsteoretikernes beviser? Udstødningskrateret, som manglede under landingsfartøjet, hvorfor var det der ikke? Hovedmotor, som man har brugt til at bremse nedstigning med, den er for det første ikke særlig kraftig. Vi skal tænke på, at rumfartøjet ikke vejer ret meget i det tyngdefelt, den bevæger sig i. Og så slukker man den jo også til allersidst, inden den er helt nede. Og flaget, der stod og blafrede. Hvis man sammenligner alle de scener, hvor astronauter sætter flaget i måneoverfladen, så kan man se, at det blafrer kun præcis, når astronauterne har fat i det. Det vil sige, at de rykker det rundt for at få det gået fast i støvet, og det er meget naturligt, at det blafrer. Det vil endda ovenkøbet blafre en lille smule mere end her på jorden, fordi der ingen luft er, som kan bremse dets bevægelse. Men skyggerne så, der faldt i hver sin retning? Der glemmer man måske en detalje, for eksempel at terrænet ikke er som en asfalteret overflade, det vil sige 100% vandret, den bølger op og ned. Og så er der en perspektivisk virkning i, at ting, der ligger tæt på kameraet, det der ligger længere væk, vil synes at ligge i forskellige retninger, når de er projiceret på en anden flade. Så det er også en helt naturlig effekt. Og starten fra månen, der slet ikke skulle kunne lade sig gøre. Vi er vant til at se opsendelser her fra jordens overflade med masse røgudvikling, og vi kender raketter fra nytårsaften. Men der er jo ingen atmosfære på månens overflade, det vil sige, at de forbrændingsgasser, som vi ser komme ud, de har ikke noget at vekselvirke med i en atmosfære, der ikke er der. Det vil sige, at hele effekten ligger i eksplosionskammeret oppe i selve motoren på månelandingsfartøjet. Og det er som sagt ikke ret tungt deroppe. Tyngdekraften er kun en sjettedel, så der skal ikke voldsomt meget kraft til at få den til at løfte sig fra månens overflade. Så det ser fuldstændig ud, som det bør se ud. Balancen er så småt ved at være genoprettet. Og hvorfor skulle NASA, den amerikanske rumfartsorganisation, egentlig have fubbet det hele? Meningen med konspirationen, det er at sælge folk en rumfartsvision. Evigt liv ude i rummet, ikke også? I stedet for evigt liv gennem Kristus. Ikke? Det er pointen med det hele, ikke? At du har simpelthen, at du sælger et surrogat. Ikke? Du har jo Einsteins relativitetsteori. Jeg ved ikke, om du kender den ligning der med lignelsen med de to rumtvillinger, altså, eller hvad skal sige, den ene blev så rumtvilling, altså, hvor det er, han siger, at han sender ham ud, de er lige gamle, og så den ene, han tager ud med et rumskib, og så kommer han tilbage 30 år efter. Og så er han lige så ung, som han var, da han rejste afsted, og ham, der blev på jorden, han er gammel og grå. Og det har du det hele, hele ideen om evigt liv, at knytte til rumfart. Tilbage til planetariet, hvor Bjørn Jørgensen siger, at han nede i kælderen har noget, han vil vise os. Efter min mening, så er det her beviset på, at vi har været på månen. Her er simpelthen en månesten. En sten, som er hentet ned af Apollo 17-astronauterne, og som vi har lånt af NASA. Vi låner den over gang. Det ligner noget, jeg har set i Norge. Ja, det kunne det også godt, og der findes også basaltlignende forekomster, både på jorden og på månen. Men den her adskiller sig altså ved, at den har en, det, man kalder en anden isotopfordeling, end det, vi er vant til her på jorden. Så det er et godt bevis på, at den her er hentet et andet sted fra i solsystemet. Tilbage er, hvis kun at sige, døm selv. På tirsdag kl. 20.30 kan de se hele det omtalte amerikanske program. Der får de også den amerikanske rumfartsorganisation NASA's svar på nogle af beskyldningerne.